Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg ved godt, at jeg ikke har lavet en video her på YouTube i meget lang tid. Men det vil jeg prøve at lave om på nu. Jeg vil lige en video her, og skal lave en iskaffe. Så vi viser, hvordan jeg laver min iskaffe. Først bruger jeg pulverkaffe. Cirka sådan her. Så jeg synes, det er nok. Putter bare det hele i. Sådan her. Cirka. Og hvis jeg synes, der er for meget, så kan jeg prøve på sådan her. Så ja. Det synes jeg ikke. Nu skal vi have vand i. Så vender de tilbage, når jeg har fået vand i. Jeg tager teskeen og hælder vand på, og så hælder jeg det ned. Vender de tilbage, når jeg har gjort det. Okay, så er jeg tilbage. Så der kommer vand i. Jeg tager mælkepiskeren. Og nej, jeg er ikke professionel til at lave de her iskaffe. Eller det er sådan en familie. Kanter. Så det er sådan dejligt skål. Og jeg synes det er nok, så tager jeg den lige op, og så lige gør den her. Og så skal jeg rense den med mælkepiskeren. Så jeg den tilbage, når jeg... Okay, jeg har ikke glemt at filme, men jeg har lige rørt rundt. Så har jeg lige fået tørret noget mere, fordi jeg spillede noget mere. Så lad os lige taste. Den er god. Nogle gange kan jeg også godt finde på at putte noget til den søde tand og putte lidt sukker i. Det gør den også virkelig god. Ja, hvis I synes det her det er nogle sjove videoer, og I synes jeg skal lave flere videoer her på YouTube, så skriv ned i kommentaren, hvad for nogle videoer I gerne vil se. Ja. Og ellers bare like. Smid et kæmpe fedt like. Og så husk at subscribe. Og tryk på klokken. Så får I notifikationer hver gang jeg lægger en ny video ud. Jeg ved godt, at jeg ikke har postet så meget, men hvis I synes, jeg skal poste noget mere, så skriv det ned i kommentaren.